Jeg hedder Oline, og det bedste ved at være med i Frivillighedsalliancen, det er det der med, at før var frivillighed bare et begreb, voksne brugt, og man vidste ikke helt konkret, hvad det egentlig lå indunder. Og nu har man ligesom fået øjnene op for, at det man selv gør, det faktisk er at være frivillighed, og det vi gør, det faktisk gør en forskel. Altså det er ret nemt at være frivillig. Altså det behøver ikke være så kompliceret, man kan sagtens lave nogle små ting, og så er det jo stadig frivillighed. Altså det er jo kæmpestort. Vi kommer alle steder fra. Vi er fra Fyn, Sjælland, og vi er fra Jylland, og vi vil det samme. Og det er jo et kæmpe stort netværk, vi er i gang med lige nu, som er virkelig vigtigt for at vise folk, hvorfor det er vigtigt at være frivillig. Vi er i gang med at lave en rute, fordi vi skal ud og samle skrald her på fredag. Jeg tror, det bliver hyggeligt. Jeg tror også, fordi man går sammen med gutterne, så der bliver også snakket. Det er jo ikke. Også fordi det er jo frivilligt, så det er noget, vi gerne vil. Vi er i gang med sådan et projekt, hvor vi på glædesdag på fredag skal ud og sprede noget glæde. Og så vil vi høre, at vi må komme ud til jer og på plejehjemmet og snakke med nogle af beboerne og spille nogle spil og bare hygge. Jamen, i dag har vi fået besøg fra nogle ældre mennesker, og så har vi arrangeret nogle aktiviteter for dem. I flere år der har vores 9. klasse haft faget dannelse og sundhed, og nu også frivillighed. Vores samfund har brug for, at vi deltager, og frivillighed skal trænes. Vores fag skal styrke elevernes eget værd, deres engagement og fællesskab, og at deres stemme er vigtig. Vi er som skole også nysgerrige på at være med til at udvikle nye måder at engagere de unge på, og skabe de bedste betingelser for at være frivillig. Jeg har valgt at være en del af Frivillighedsalliancen, fordi jeg synes, det er et rigtig godt og meningsfuldt projekt for vores unge mennesker. Selvfølgelig den del af det, at vi gerne skulle have flere til at være frivillige, men også i forhold til at styrke unge mennesker i at hæve blikket lidt og være en del af et større fællesskab og træne det og gøre noget godt for andre. Det var virkelig hyggeligt og meget sjovt, og det havde de godt styr på. Ja, det var fedt at prøve at se. De havde ikke rigtig prøvet det før, fordi det er lidt en nyere ting, men det var fedt at prøve at lære dem det, og det lignede også, de havde det rigtig sjovt med. Altså, det føles helt klart, som om man hjælper større ting, og ligesom sådan, gør noget godt for andre, uden man nødvendigvis skal have noget tilbage igen. Jeg synes også virkelig, det er sjovt, fordi at, vi får lov til at gøre det her sammen med vores veninder og venner og sådan skolekammerater, så det giver bare virkelig sådan fedt sådan fællesskab. Og sådan det der med, at vi bare sådan hygger rundt og kommer ud på en masse opgaver, det er virkelig fedt. Jeg synes, det er spændende at prøve at være frivillig nu, hvor det ikke er noget, jeg sådan gør til dagligt, så sådan at prøve det, og det er da helt klart noget, jeg gerne vil prøve igen. Ja, også sådan, så går det op for en, man godt kunne sådan, også gøre det ude for skoledagen, synes jeg godt. Man kunne gøre det senere, synes jeg også, fordi nu har vi prøvet det. Jeg tænker i hvert fald, det er i hvert fald sådan en meget åben mulighed for lige sådan at komme i gang med det, og prøve at stifte bekendtskab til det. Jeg er enig. Jeg kunne sagtens se, at jeg godt kunne finde på det senere. Det kunne jeg også. Når jeg er færdig på efterskolen, vil jeg gerne tage frivillighed videre med at hjælpe det her lille hold, vi har derhjemme. Det er et fodboldhold mellem 2. til 6. klasse, og jeg vil gerne give den samme oplevelse, som jeg havde, da jeg startede. Når jeg er færdig på efterskole, vil jeg gerne tage frivillighed med videre. Jeg går til skydning lige nu et sted, hvor det er mest bare gamle mænd, der er, og jeg vil gerne få det til at blive sådan et sted, hvor der også er unge, for det manglede jeg i hvert fald, da jeg startede.